Jeg synes, det giver mig rigtig meget at være mentor. Både får jeg nogle sociale relationer, men jeg får også en masse personlig udvikling, fordi hos Rådgivnings- og Støttecenteret, der tilbyder de både supervision og workshops. Jeg hedder Astrid, og jeg læser medicin på 8. semester. Jeg har været mentor i 2,5 år og har aktuelt 5 forløb. Når jeg har et mentormøde, så er det rigtig forskelligt, hvad vi laver. Det afhænger meget af, hvem den studerende er, hvor den studerende er, både hvilket semester den studerende er på, men også hvor på semesteret vi ligesom er henne. Noget af det, vi blandt andet arbejder meget med, det er strukturering af studielivet. At jeg kan give mine perspektiver på, hvad fungerer godt for mig, og hvad kunne du måske bruge af det. Det kunne også være, at vi går en tur og lige snakker om, hvordan går det hele, fordi studielivet også er mere end bare, hvad der sker i timerne. Jeg søgte jobbet som mentor, fordi jeg så et jobopslag på Rådgivnings- og Støttecenterets hjemmeside, og tænkte, det lød helt vildt spændende. Jeg havde haft en lidt turbulent studiestart, hvor jeg selv havde gjort mig nogle erfaringer, og jeg tænkte, det kan man gøre bedre, og jeg kan dele ud af mine erfaringer også. Det var sådan mine umiddelbare forventninger, men ellers så blev jeg ringet op af rådgiveren, jeg skulle starte forløb med, og spurgte, om jeg ville starte, og fik egentlig bare en dato at vide for, hvornår der skulle være opstart. Og ud fra det havde jeg jo ikke så mange andre forventninger, og var måske også lidt spændt på det, men fandt ud af, da jeg kom, at det var helt naturligt, at man ikke ved så meget mere, inden man starter, men at når man så starter, så bliver man klædt rigtig godt på til jobbet. Da jeg startede som mentor, der tror jeg, jeg havde nogle forventninger til mig selv om, at jeg ligesom skulle have svaret på det hele. Og der har det overrasket mig, at det faktisk er helt okay, at jeg ikke altid kan svaret lige med det samme, sådan at der også bliver noget læring omkring processen i at finde frem til løsningen. Supervisionen har man en til en med ens rådgiver, man kan dykke ned i de forløb, man har og udvikle på dem. Og på workshoppen, der har man mulighed for at møde andre mentorer, og så giver det mig jo også et rigtig godt og fleksibelt studiejob, og så gør det heller ikke noget, at der er en god løn med. Hvis du går og drømmer om at blive mentor, så synes jeg helt klart, at det skal du gøre. Det er mega fedt.